Velkommen til den her fucking part 4. Vi smager... Nej, vi er på vej hjem nu. Ja, så vi skal ikke smage... Det er fucking allerede blevet aften her. Det er 2 sekunder. sekunder. Og så tykker jeg også blevet. Ja, Så tykker vi. nej! Det er jo fedt, det der! Men jeg tænkte... Jeg er lige så tændt. Måske ender det med et part 6, jeg ved ikke det. Det ender med en part 28, så kan I se 28 par. Ja. Det er ligesom en julekalender, det her. Ligesom en julekalender. Nu leger vi lige, det er bare en efterårskalender, det her. Det er ikke engang efterår, Mathilde. Det er fucking forår. Nå, forårskalender. Påskekalender. Ligesom julekalender. Jeg pisser snart i bukserne. Vi går lige over den her vej, så kommer vi lige tilbage. Vi er over vejen. Vi er over vejen. Jeg tror sgu, når skulle tro, hun var blevet kørt over. Så kan jeg lige komme. Se det. Nej, men man kan ikke se noget. Jeg vil også lige prøve at filme. Jeg vil også prøve at filme. Okay, men så skal du... Jeg holder de her ulækre ting. Okay. Du skal også filme mig, din lille fedt. Jeg får ikke lov. I får synes, det er ikke lov. Jo, jeg må godt lige kigge en gang ned, så. Okay, man. Og jeg tager en selfie. Når jeg så overtager. Film mig. Jeg overtager video. Seriøst? Tak. Jamen, hun var så... Ej, ikke skub mig ned i den fucking sø. Ja! Nå, men... Jeg svømmer lige nu. Okay, det gør jeg ikke. Jeg ender sikkert med en part. Okay. Hun er den grimme. Ej, kender du lige mig synes i røven? Jeg kunne mærke et eller andet finger, synes jeg. Det er allerede aften. Klokken den er over 5. Ja, og jeg skal hjem klokken 50 om natten. Nej, jeg skal hjem klokken 2. Se, der er en fucking flyver. Wow! Kæft, den er ulækker. Kæft, den er syg. Nu bliver vi snart kørt ned. Er myg også? Nej, Der er fucking mange myg. så bliver du fucking kørt over. Ja, det gør. Nej, hvad er du? Den der. Ej, for Ej, jeg skal lige løbe væk fra det her lort. Jeg løber væk fra det her lort. Ej, det stinker. Er det myg, der har lavet tønskyd, eller hvad? Det er myg, der har lavet tønskyd, det er derfor. Det er der sikkert med en part 6. Så vi ses.